Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag så skal vi simpelthen, så viser jeg hvad jeg har fået i julegave. Så lad os egentlig bare begynde. Så til at starte med, så har jeg fået en halskæde med et kors, en lækker sølvhalskæde, og så har jeg fået en Barcelona-trøje, en tredjebanetrøje. Jeg skal have noget tryk på, hvor der står Lamine Yamal. Så har jeg fået en udebanetrøje i Barcelona, hvor jeg har allerede tryk på, hvor der står Lamine Yamal. Og så har jeg fået et gavekort til bowling og penge. Og så har jeg fået øreringe. Så det er det, jeg har fået i julegave. Vi ses i næste video, og please subscribe og like. Vi ses!